Og en stor telefon, mand. Er du så færdig? Hvor fandt du den her? Goddag. Svømmefødder. Har du så her svømmefødder? De er ordentligt grænne. Det minder mig sådan en andefødder, mand. Hvordan har turen været? Det var hyggeligt, men nu vil vi gerne hjem. Men vi er desværre kede af, at det bliver regnvejr i Danmark. Det har i hvert fald været. Hvad siger du? Jeg vidste ikke, der var regnvejr i Danmark. Men det irriterer mig. Det var fedt, hvis det var solskin. Det er, hvad vi plejer at forvente fra Danmark. Regnvejr. Ja, men det er sommer, det bliver lidt varmere. Så jeg håber, det går, ikke? Ja, vi må håbe. Det er meget regn, der er. Jeg tror ikke, hvor koldt det er. Jeg tror, vi kommer til at sove rigtig godt om dagen. Jamen, han kører rigtigt. Så langt, Ja. Det var ligesom, i stedet for at vi tog der, den var de to til, så til højre, så har han bare koldt det. Det ser altså ikke sådan mere ikke sådan til det. Jeg har bare taget på mig. Så sprang han så. Jeg var også en lang vej over. Samme vej som vi kørte, han har bare koldt det. Så var jeg så 36.
med på film? Hvor meget, ja. Det ved jeg så ikke. Og så tager du med. Hvad? Jeg skal lige tage dig med. Så du lige bukker og nejer og sådan noget der. Ja. Og nu afsløres hemmeligheden. Vores hemmelige kameramand. The Steak. Det er ham, der så har filmet os hele vejen igennem. En eller anden skør tyrker. Hvad er det for en måde at filme på? Og en rød kuffert, David. Du mangler bare en tyrkiske t-shirt der. Mirko og Ali Er der wifi? skal sidde og blive her. Det er et lidt mærkeligt system her, ikke? Galt, det går langsomt. Det er ikke særlig meget. Jeg er ikke rykket. Hvad siger I til, hvis vi bliver stoppet på vores te? Hvis der er coke i vores te? Siger jeg 10-4. Det er lidt fucked. Det er jeg sgu løb, så jeg har ikke set. Vi kommer Okay. i fængsel alligevel. My friend, over and out. Take over. Kan jeg lige få over? Sidste dag i Tyrkiet. Bam. På vej out of here. Hjem til den rainy Danmark. Men først, Düsseldorf. Next stop, Düsseldorf, 4 hours. 16 hours. Ja, alle de her idioter, de... Hvem kalder du idiot? dig. I skal ikke sidde og lide så længe som mig, men Så der vil bare gerne bruge sin lille færdig. til gengæld fik jeg et direkte fly, så Kom. der kan man sige noget. Skal vi have den sidste? Til Tibet? Hvad læser her? Kom så. Bankøt. Det er bare for klam. Det er bare for klam. Er du egentlig blevet mere rask? I går aftes, der hvor du lukkede døren på mig, du så fucking slidt ud. Jeg har i hvert fald fået det bedre. Du var helt stødt. David, hvordan har du det? Hvad, David? To sekunder. Hvorfor kigger de ikke herover, mand? De skal kigge herover. Hvad så, David? Kan du fortælle mig om, hvordan din... sexy pose. Kan du fortælle mig, hvordan din ferie har været, David? David Søren. David Søren. Kan du... Hvad? 20 lire for 5 mand. Ja. 20 lire. 5. Er det vitamindrik? Er der vitamin i, Jamen? Nej, vi skal have... Er der vitaminer i? Penge, jeg har tilbage, den giver vi dem. Hallo, er der vitaminer i? Hvad er der så specielt ved det her vand, siden det koster så mange penge? Det hedder Damla for helvede. Kan du okay, navnet siger sig selv. Der er guld i. Kan vi bestemme jer, er det diamanter eller er det guld? Så lader er der diamanter i. Begge dele. Begge dele, jeg kan smage det. Tjek den her ud. Det er klamme. Kill the cameraman. Og det smager pænt. Det skal du bare sige. Det er ikke engang det bedste valg. Er det rigtigt? 1 for 4 lire?
det Så samme. det har været spild af Selv i tid. lufthavn bliver vi røvrendt. Vi bliver røvrendt overalt i Tyrkiet. Ja. Det er samme i Danmark. Nå, David. Kom. Fokus tilbage til David. Hvordan har din ferie været? Vil du tjekke Ja, det? den har været okay. Jeg har været omgivet af tåber og idioter, men jeg har overlevet, så jeg har noget at være stolt over. Fuck, det er dig. Han snakker til ham her. Han er Du skal gangster. høre, at vi har faktisk haft en rigtig lærerig tur. For eksempel, så hvis jeg spørger David, hvad betyder Olympic Adam? Olympic, ja, det betyder... Jeg kan ikke huske det. Spider-Man, din bums. Okay, og hvis jeg så siger Demir Adam Salam, hvad betyder det? Olympic, Adam, du skal ikke spejde mig. Jo, det gør. Gør det? Ej, Gale en retard. Hvor har du været på ferien? hvad betyder Demir Adam? Iron Man. Lige præcis. Og hvad betyder Yakshim Lab? God aften. God aften. Godt. Og hvad betyder Shakir? Tak. Det siger han på afghansk. Aldem, Charlton. Det er et godt spørgsmål, så. Nu skal vi begynde at filosofere. Når man aldrig så skal man chalde mig, eller? Præcis. Eller hvad? I give it the aldem til Charlton. Eller er det okay? David, du kan lave en sang med det. Kom. Rap for os. Aldem, Charlton. Kom nu. Jeg så, jeg skrev. Kom nu, David. Kom nu. Ja, hvad med skub? Du vil gøre den, mand. Du vil gøre den. Hvad er du kan med dig, mand? Hvad er dit problem? Hvad er dit problem? Hvad er dit problem? Aldrig chalde. I hate you. Hvad ved du? Hvem er du? Så kom. Det er lige meget om du hedder Hassan eller Hans. Du er sprang i Når teksten, rødt det når der. blod, det flyder. Så der er ingen, der kan bruge casen der. Ved jeg ikke. Hørte nu det, at det er spild af tid. Om du hedder Hassan eller Hans. For alt rødt er Og det er dreng, der aldrig har lært teksten, selvom vi har hørt rødt sangen. er blod, når det flyder. Alt blod rødt flyder. Nej, alt rødt er blod, når det flyder. Ja. Så er der ingen, der kan bruge alt dem chalde med til 20 år. Jeg kan lige fortælle jer, at en rigtig god sang er blevet dårlig nu. Ja, som folk har dræbt Ja. Skal vi bare tage det? Tjek lige Ashkan. Ashkan, kan du fortælle mig, hvordan din ferie har været? Nu hvor det hele været inde. Hvad kan du konkludere? Hvad er din konklusion på denne tur, altså? I love Danish people. Men hvad synes du om tyrker? I hate Turkish people. They are, Men hvad med deres damer? they are nice. Kun udseendemæssigt. Hvad kan du konkludere? Gå lidt bagud. Jeg kan fokusere for meget på din næse. Bitches. Okay? Kan du gentage det? Jeg tror, damen overdøde dig. De er nogle højrede bitches. Sådan. Højrede bitches. Good asses. Okay. Kan du fortælle mig igen, hvad du sagde? They have good asses. You know. Og det er hvad der er sket med Salahs engelsk accent, fordi der er ikke nogen, der kan tale engelsk her. Exactly. Exactly. No English. Ja. No hap. Ja. Ja. Ashkan. Ashkan. Du er en lille pige, slap dig. Det er endnu værre. Og lærer man. Nej. Og det kæft, det gør det ikke dansk. Jeg ved det ikke dansk. Nå, men jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige over til de andre aber. Tyrkisk vagt. Det ser meget sjovt ud. Jeg tror, jeg laver sexy walk. Totalt grim befolkning. En ting, der er godt i turen, det er, at vi kommer væk fra alle de her klamme mennesker. Men lad os snakke om special price for you. Not me, not you, 50 liter. Og der er sexiness over sexiness. Jeg vil gerne spørge dig om, hvad du kan konkludere af det sidste på turen. Hvordan har din rejse været? Den har været super. Hvor er næsen? Han er også bare om internet. Om internet? Hvor må jeg kan finde ham? Kom bare sammen, hjælp mig med at finde næsen. Se en stor næse, så tryk på skærmen. Den er der ikke. Den er der! Jeg fandt en næse. Tak igen. Bada bing!
Og tjek, han laver lidt udstrækning, så meget er det big body. Jeg vil se, hvordan han går. I take it to the candy shop. Ali, vent lige. 2 sekunder. Vent lige om. Vent om. Okay. Nej, vent om. Jeg vil se, hvor godt din skjorte sidder på dig. Det var balletvinding. Vent om. Lav robotdansen. Nå, Ali. Jeg kom her bare for at spørge dig om, hvad du kan konkludere af turen. Hvordan har din rejse været? Fucking awesome. Har den det? Ja. Hvad synes du om tyrkisk befolkning? Det er meget tvetydigt forhold, jeg har til dem, vil jeg sige. Det er ikke... Det er overraskende. Det er ikke den bedste oplevelse, du har haft med deres befolkning, vel jeg gennem. Nej, og i hvert fald ikke for dit vedkommende, vil jeg sige. Hvad skete der? Hvad skete der for dig? Altså, det der skete for mig, det er, at en klam gypsy-tyrker har simpelthen åbnet 2 lynlås i min taske. Ja. Og fået stukket hånden ned i min taske og stjålet min iPhone. Lige dagen før vi rejser. Det må man sige, så har han fandme gjort det godt, ikke? Ja, det må jeg nok sige, det... Men det lever for. Jeg håber bare, han er kørt ned. Eller blevet kørt ned. Det krydser vi fingre for. Ja. Men er der andet, du vil se om deres damer, inden jeg går over til de andre, fordi vi skal tjekke ind nu? Damer? De er meget fine, vil jeg sige. Er der standard højere end Danmark, eller er den ikke? Danske piger, de skal også søde. Jeg ved det ikke. Var det et svært spørgsmål? Jeg tror bare, de er gode på hver deres måde. Jeg har ikke ingen yderligere kommentar. Inden jeg forlader det, Mirko, vil du så fortælle mig noget om, hvor lang tid I skal være her i transit? Ja, om en halv time, så tjekker vi ind, og så tager vi afsted direkte. Nå, er det det, gør? Det er hvad planen er? Det passer ikke, skal være her i fucking 24 timer. Hvad passer ikke? Nej. Hvad passer ikke? Det passer ikke, at vi skal rejse i 24 timer. Nå, så I skal vente i 24 timer, er det det? Nej, vi er hjemme om 3 timer eller sådan. Nå, ja, selvfølgelig. Så kommer hen også. Jamen, selvfølgelig. Men så vil jeg sige til jer, god rejse. Vi ses jo nok lige om lidt, men filmen ender nok, inden jeg kommer herover. Dame. Bite to go. Lortebutik. Kids Corner. Lortebutik. Klam befolkning. Det lyder ikke som, at folk har haft den bedste tur. Men vi har alle sammen haft det godt med hinanden. Vi har hygget os. Vi har lavet fisse og ballade. Der er ikke så mange af os, der har lavet fisse, men ballade har vi. Ja. Og tilbage til rotterne. Hende bag den gule, hun er fucking lækker. Bag mig? Så skal jeg lige skifte vinkel, tror jeg. Hun smiler lige, så man kan forstå. Bare så hun ved det ikke. Men det er fordi, jeg er mands bedste. Fucking lækker. Men jeg er mands kæmpe gun står i vejen. Hey, Gypsy! Gypsy! Jeg tror, jeg er spændt, men det kan du fortælle mig noget mere om turen? Hvad, Gypsy? Romania? Hvad? Gypsy? Haha, du reagerede. Okay. Kan du fortælle mig noget om din rejse til Khmer? Hvor fuck var det, du han? Khmer. Kan du fortælle mig noget om turen derhen til? Ja, noget. Du flexer lige for mig. Jeg mener ikke om med flexen muscles. Jeg kan ikke se nogen muscles. Nej, men du ved, når vi har redigeret filmen, så kan man se en eller anden triceps. Det skal bare lige siges, det her det er ikke muscles, det er fedtknude, han har. Nu kommer den herover. Kan jeg ikke bruge videotid på ham der? David, fortæl mig mere om din tur til Khmer. Nu går den anden amok. Jeg kan ikke kigge på ham. Jamen, det var noget værd lort. Vi lavede ikke en skid. Det eneste vi lavede, det var at tage på en stenstrand. Men hvad synes du om stranden faktisk? Jeg sov. Sov du? Er det så dig, der er en retard, eller er det så også en flok retards? Er det så dig, der er en retard, eller er det også en flok retards? Det skulle den person, der sagde, vi skulle derover. Det er ikke bare mig. Det er heller ikke mig. Så er det ikke mig. High five, David. Sådan. High five.
Hej. Thank you very much. Sådan der, bror. Så taber vi sin flaske. Eller hold dig væk, Hvad snakker du om? Fuck away, man. Hvorfor snakker du hele tiden sådan en skyldig dreng med kamera? Fordi det er altid kameramanden, der er den samme. Prøv at tjekke ham der dræberblik derovre i barrieren der. Ekstra zoom på hans næse. Oh yeah. Han trækker vejret med den der. Det er den, han trækker vejret med. Så er det græder derovre, eller Hvad? Så er det græder. De to drenge derovre, de tyder over, at de skal være... sorry. Se, nu har jeg meget taget fokus fra mig, så folk kunne ikke komme forbi mig. Og det hele er irakkernes skyld. Nu tror jeg også, Perker er fucked up her i Tyrkiet. Kommentator. Det er ikke kun i Danmark. Kommentator. Hvad? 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 Har du flere servietter? Hvad? Hvad sagde du? Oscar, hvad sagde du? Film du bare det her. Oscar? Ja, det gør jeg også. Så hvem slår hvem? Jeg skal give mig en box. Kom her. Højre, venstre eller et eller andet. Hvad fortryder du mest ved den her tur? Ikke noget. Ved du hvad jeg fortryder mest? Ja. Jeg har ikke købt flere af de her. Was ist das? Kvalitetstyggummi. Das ist Qualitätstyggummi. Nej, thank you. Så lad os have tyggummi. David. Må jeg se? Kom lige med kameraet. Vent lige over, Jammer. Vent lige over. Nej, du må ikke tage den med på YouTube. Hvad? Skal du ikke tage den med på YouTube, mens pas? David. Jeg har dit video. Jeg har dit pas på video. Har I hørt om noget, der hedder redigering? Ja. Redigering? Jamen det skal vi også, når vi skal lave Jamans muskler tydeligt. Altså, filmen var i 17 minutter. Kom, lad os tage 2 minutters flexing. Og det samme. Flex, siger han. Det skal lige siges faktisk, at når I ser den her video, er den blevet redigeret. Så hvis I ser nogle store muskler eller streger et eller andet sted, så er det skygger, som vi har tegnet på dem. Så er der smidt lige sminkøren væk fra kameraet. Ja. Asger, hvorfor er du så sur? Kom nu, Bamse. Han går i rejsemode. Bjørn, kom nu. Nå, jeg er rejsemode. Jeg gætter på, det en af dem, der ligger der, er det ikke? Den ligger lige foran the retard potato. Retardo potato. Og lille pige gynger. Tag pull up, kom her. Hør. Det må han gerne. Stå for, hvorfor foran moren til pull-up. Kom nu, mand. Kom nu. Okay, er der nok galt med dig? Eller? Ja, fucking misbrug. Jeg gør, som jeg har lyst. Please, vi er nok væk, mand. Hvad? Please, at vi ikke skal smide noget ud. Se, jeg skal da en god borger. Som noget ting i skræsmand. Jeg vil filme lige bag min skulder. Det er fucking lækker, mand. En lille smule. Ikke nok. Jeg tænkte, der lige op i også verden. Den spiller fucking lækker. Kig lige herover ind her. Yeah, I'm gonna go first. Han er en af, kig lige den her vej. Har du set nærlæb? Du skal kun have billeder med. Shit, salam, man. Hvad sker der? Største Du lider så meget ham derfra, hvad er det? billede, det her, hvad laver du, mand? Hvad har du prøvet? Det er sjovt. Så er der kamp om jernstangen her. David? Fik du saben igennem? J-Man, skal du have mit pas? Hello. I'm Lindsay Lohan.
Har du hørt den? Ja, jeg vil prøve at Open the suitcase. I spring out and say, hello, I'm Lindsay Lohan. Den ligger der. Nå, det kan passe godt. Det ligger her. Der var det jo. Og jeg skal ikke spørge os om, hvorfor vi har 4 pas til 2 personer. Det har vi bare. Jeg sidder ikke med. Jamen, jeg er allerede over grænsen, åbenbart. 4. Finder du stadig? Ja, David, det gør jeg. Okay, hvor ligger de der to, eller hvor sidder de to idioter? Hvis du kigger lige der. Bare ben. Okay, I finder mig der. Ja, Mirko. I finder mig der. Aladdin. Aladdin. Hvad er problem? Hvis er for meget. Så Lars, han har 37. Hvor meget har du? Alle sammen for lidt, jeg har 18. 18. Hvem var det, der havde for Jeg havde kun 13. Salah, han har 35. Og alle sammen havde frygt for, at vi havde for lidt. For meget. For hvem? For meget. For Flem? For flem. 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 Okay, så har man set for os. Hvad vil du? Hvem er du? Så kom. Hvem er du først? Hvad skal du aldrig gøre dig når om? det flyder. Og så har man rigtig dårligt til gangster-attituder. Bad boys, back. What you gonna do? What you gonna? Og jamen, nigger. Så kan vi også synge arabisk. Khala, ja khala. Yalla, habibi. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. I can also count. 1, 2, Flem. Then open the suitcase. I spring out and say, hello, I'm Lindsay Lohan. Han har lige præcis 1 kilo. Han mangler 1 kilo. 22. Salah er en bad boy. Hvad fuck kan der galt med dig? Hvorfor fuck slår du mig? Hvad slår du mig for? Der er en røv der. Den er god. Nå, det er jo sådan. Du spiller alt for lækker, det går jo ikke. Det kan vi godt lide. Nej. Kostbare typer. Was machen du gesagt? Machen. Jeg ved, hvad du fortryder. Hvad? Jeg ved, hvad du Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Fokus over på den anden person herovre. Hvordan kig det med billetterne? Muy bien. Eller hvem har mit pas? Jeg har mit pas. Kan ikke du se, kom? Hvorfor er det sådan, at hun laver ikke bare direkte i København? Det er sgu bare igennem. What the fuck? Du ved, fucking tegning, Det er det billeder, der bliver tegnet. Salah, du behøver ikke få tegnet den der tegning der. Og det gælder mikrolever, prøv at se. Prøv at tjekke. Aboriginals. Er det skægt eller noget? Hey, jamen. Det er ikke sket. Jamen, tag lige over her. Lad mig da take over. Jeg har overtaget, siger jeg, eller mindre nu, eller op at se nu, men det er faldefærdigt nu, og så siger du, det der sker. Også som ind på gødet. Salah havde 22 kilometer. 22, ja. Og det er den ham, der er tung snart, ikke? Så hvis det er 22 mil, ikke, så er der i hvert fald 15 mil. Der er 17 i den her. 15. Nej, der er 16, skal jeg vide. 15,2. Den, der kommer tættest på 16. Den, der kommer du sagde tættest 15,2. Jeg siger 16. Hvad er det med den, der kommer til på? Hvad er det med ham? Giver... Ja. Vi taler den andens flybillet. Jo, den er lidt tæt. Er jo seriøst. Skal jeg filme til venstre? Ja. Hvis min den er 22, så den der 15. Jeg siger 16, du siger 15, ikke? Den, der er tættest på det tal. Hvad skal vi sige? Tænker jeg har 19. Han har købt noget. Nødder. Du har nødder og det der te, mand. Krydderier. Ja. Nå ja, krydderier, nødder var det ikke. Ja, bare kald dem krydderier, gutter. Okay, giver en McDonald's. Nej, en pizza. Kald dem krydderier. Ja. Bejlerne står.
Så er der ikke mere. Jeg ved ikke, hvor mange krydderi der er. Jeg ved, jeg har ret. Der er ikke noget med det. Jeg er på vej med 24 nu. Fjern det der, det betyder ikke en med. Det er sjovt, det Det er kun dig, der mangler den. Kom bare, Asger. Do the magic. Og jeg skal lige have min vand og min pude med. Nå, jeg synger i rejns. Jeg skal synge i rejns for os. Hvem gav dem 16? Det gør jeg. Fuck deres liv. Jeg skal fucking stå i kø igen i Düsseldorf. Thanks. I got her. I didn't do nothing, okay? This is amazing. For satan, drenge. This is amazing. What happened, Salah? I don't know. Ingen ved det. I'm not quite sure. Le camera dude. Det er 50 cent, der er blevet skudt 5 gange. I det højre knæ. Hvad laver The Nose? Jeg har filmet hende der pigen, og så opdagede hun det, mand. Gør det? Blum. Selv Hun er horny. det er sådan til sixkant, tror jeg. Det er sådan, der bare skal kigge rundt omkring, som tror jeg. Det bliver nødt til at sende os alle sammen på Slet det der, David, seriøst. Slet det der. Ikke undtagen det med pigen. Det må du fandme ikke slet. Det vil jeg gerne se igen. Please. Don't delete it. Delete Kuiper. The fat ass. Okay, jeg visker det i øret til dig, næste gang jeg snakker om pigen. Sag mig vores. Oh man. Hvorfor snakker han den fremmede til mig? Hallo? Hey! He's telling me to suck his balls. Call the police, man. What the fuck? Oh man. Gør det lige igen. Spark He just he fronted me, man. nu er der payback. Payback time. Rambo. Kom bare, hvordan er det den der sang er, mand? Rambo til sang der. Den der... Nej, boxesang. Hvordan er det der Eye of the Tiger? Dun, tsch, dun, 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 tsch, dun, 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 tsch, dun, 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 tsch. Han er skadet. Retardo Potato er skadet allerede. Det er Rambos hovedbud, det her, man. Rambo skal sove blødt. Han skal sove. Så som en baby. Og der er henten lækker igen. Farvel. Hun leder efter os. Hun er totalt god til at spille lækker, seriøst. Det der, hun lavede med håret, ikke? Ja. Det gjorde hun lige, da vi stod og glod på hende. Hun kan godt se, at vi glod på hende, så begyndte hun at gøre det. Har du hende på kameraet? Synes du? Jeg har synes, det var. Det flyder. Og så er der ingen, der kan bruge gangster-attituder. Og sammen skal bare lade være med at rap, for han kan ikke... Find de rigtige ord. For de er alt for store. Og nej, du skal ikke kigge mod nord. David, du skal ikke... Der er en del af samtalen her, du skal slette. Når mig og mig er i gang med at lave fantasi på dem. hvad du skal slette. Du må ikke slette pigen, men det du skal slette. Du skal slette det, der bliver sagt før det, man siger. Okay, jeg skal beholde det der. Nej, slette. Slet er slet. Mirko har fået t-shirt. Men hvis jeg har set min Svampebob t-shirt, så er jeg helt været ligeglad med den der. Nå, I to. Kan I have det rigtig godt? Fuck ja. Jeg er under ham her.
Så ses vi på mandag. Hvis jeg skal være ærlig, helt ærlig, jeg har kun ondt af ham herovre. Jeg har ikke ondt over ham herovre. Hvorfor har du ondt af ham der? Og hvorfor jeg har ondt af ham? Jeg har set. Hvem har du ondt af? Og hvem har du ikke ondt af? Hvorfor er du ondt af mig? Jeg har ondt af ham her. Ham der, han er der ikke engang. Bare glem ham. Fordi han skal fange den der. Hvad for en? Den der. Må jeg prøve at pege igen? Prøv at hjælpe mig med at finde den. This guy, my friend. Jeg kunne godt tage the run herfra, ikke? Jeg kunne godt fange den. Men hun har Slå også hendes forældre far med. næsten. Hvad vil du gøre med hendes far? Kom, fortæl mig det. Nej. Salah, kom. Vi skal lige have et teaterstykke her. Det vil han vil gøre ved hende deres far. Sådan her. Ja. Choke ham, ikke? Ja, og hvad vil du gøre ved hans, datter? Hvad vil du gøre ved hans datter? Så gør jeg sådan her. Og hvad gør hans datter ved dig? Hun laver det der. Okay, David. Den her del af samtalen. David, den her del skal også lettes. Det skal jeg. Hvorfor er du så klam? Ej, Hvad? det vil jeg... Okay, undskyld, Det vil jeg faktisk... Ved du, hvad jeg vil gøre med tusind det sekunder. der, ikke? Hvad har ham der sagt på turen om damer? Hvad er det, han ville gøre ved damer og sådan noget? Det er nogle fucking luder, han skulle bare boys. Vi har det på film. Vi har det på film. Hvornår har jeg sagt det? Aldrig seriøst. Du skal se den her film. Den del, ikke? Det her det bliver godt, når det bliver vist på YouTube. Jeg mener, Salah, du skal være mand. Jeg laver dametræning. Det er dig, der skal føre ham rundt. Det er dig, der skal styre ham. Han skal bare følge med. Og fødderne føles der rimelig godt op. Og hvad så? Kamera, og så er det action. Skal I smadre hinanden? Let's do it. Bam, batcha, come on, wow. Ja, det skulle da det Tjek der. den der stykke, det er sådan der. Hvor er det? Det er, oh my god. Do the sexy walk, yeah. Nej, hun er ikke gået ind, hun er. Jeg fik ingenting. Jeg skal tilbage til det der. Ej, det er sådan her i 8 timer. Jo. Så laver jeg 12 timer. Så der. Må jeg se dig kaste amerikansk bold med Osama? Det må du gerne. Nå, den der airport, man. Den der er det på det. Jeg skal se, hvor rent du kaster. Det skal vi lige have med på video. Kom sammen. Rejs dig op. Jeg skal se det rene kast der. Blue 24. Så der, det skal være den der Blue 24. Kom her. Fucking white. Nej. White boy. Hop, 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 hop. Det var ikke særlig rent, det der. Det var rent. Ja. Det var hvad filmen. Osama stikket. Der er han blevet fanget. Det er sgu en dårlig slutning på turen, drenge. Gem lige det der film til damerne derinde. Kom nu, vi skal filme flere. Ja. Når vi kommer ind, ikke? Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Fortæl mig Vi lige. skal filme nogle søde mennesker ved gaten. Fede mennesker. Søde mennesker. Søde Jeg mennesker. er også oppe i flyet, vi skal også filme. Ja, men du ved godt, selvom jeg ikke pegede på dig først, så kunne man godt høre, hvad du sagde alligevel. Det er simpelthen en mikrofon, der er noget galt. Det kan jeg allerede tælle dig nu. Ikke? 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 Ja. Jeg vil sige tak for indtil videre. Vi vender tilbage. Osama kører hardcore style. Ekstra zoom på ham. Det skal bare lige sige, at Osama scorer damer med det her trick. Og det var ikke fra Norge. Nej. Hvad snakker du om? Vi skal snakke med Puja, jeg skal sige. Alene, eller hvad? Vi skal ikke snakke med Puja, han skulle sige. Jeg snakker om, at jeg skal sige. My god. Det er hende, der har det der billede. Nå. Tak for i dag. Farvel. David, er det her, skal trykke? Nej, jeg skal trykke på rød. Det er ikke.
Det er ikke engang. Ja. Klar, så kan du ikke. Så skal du ikke sige, det kan du ikke. Ja. Gør nu, tænk så. Tænk sådan. Tøsedreng. 1, 2, Polizei, 3, 4, Winner 4. Hansi spiser dig. Okay, det skal lige siges. Vis tungen. Det er derfor, han har den der her. Hvad er det? Tag dig på, tag dig på. Oh yeah. Jeg tror bare, jeg gør det samme. Jeg sætter alles nummer her. Fuck that drugs. Så spiller du bare World of Warcraft. Hvad? Det der bedste. Skal vi spille WoW? Er det serbisk det her? Der er sådan nogle... Du skal nok have nogle eller nogle mønter også sådan. Ja. Så lige det her med, jeg ved ikke hvor meget du skal bruge. Er det serbisk det her? Hvorfor? Se hvad den jøde gør med min drink. Hvem? Jøde. Jeg tror, der var citron i for. Jøde. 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 Fuck off. Var det godt? Fritsticks. Det er clowns. Ægte fra Ungarn, står der. Nej, hvor er vi, Kai? Vi er Antalya. Düsseldorf. Nej. Antalya Beach. Berlin. Antalya Beach. Okay, Berlin, David, hvad har du røget? jeg aner det ikke. Det håber vi røg med et film. Nu jeg kan ikke en cola, og vi ved, hvad vi vej. Er det det der med vanilje i? Ja. Lad mig lige smage det. Værsgo. Jeg har aldrig smagt det. Skal du prøve den her? Den var aggressiv, den der. Men det ikke er lort. Jo, det smager lidt af lort. Det er fandme meget eftersmag. Det var ikke rigtigt, David. Hallo, jeg har betalt for det lort. Cola, David. Jeg tror ikke, at drikke det, for jeg ved, at han smadrer mig, hvis du drikker. Ja, det er rigtigt. Altså, herre. Vanilje. Din taske kunne stykke. Efter så har jeg kæmpe ud op med min røv. Jeg skal drikke det lort, det her. Så jeg kan gemme sig stop. Det var krydderier, man opfatter. Den er den med stoffer, det ved jeg ikke, hvad I snakker om. De snakker bare noget mere. Hvor er der en politimand? Kan du finde en politimand her i nærheden? Hvor? Jeg kan ikke se. Der. Jeg zoomer lige ind på dem. 1, 2, Polizei. Det skal bare det sidste, der er politi over det hele. Forstår I det der? Aha. Crime Rider-by. Ordentligt ret, når man ja. Og det ser så rimelig skumle ud, de her mennesker. Det er rigtigt. Er det ikke nogen, der skal på toilet? Okay, så kom med. Så jeg skal det til toilet. Se. River City. River City. Hey, hvordan udtaler man det der? Check Adam. Okay, tak. Sig det igen. Check Adam. Godt. Ja, jeg sidder her, fordi min telefon er opladet. Check Adam. Okay. Sig godnat. Det er mere der Adios. Hvad? Hvor mange timer skal du have? Nu af. Hvad er klokken? 7, cirka 12 timer. Ja, rent faktisk 12 timer. Lidt under. Sådan cirka 12 timers kedsomhed. Og hvor mange timer skal du sidde her? I skal sidde her i 5 timer alene, ikke? Jo, det er meget passende. Det skal nok blive hyggeligt. Du gennemfører det i Mortal Kombat. Det lyder godt. Giv mig high five. Vi ses. Det var en hyggelig fag. Godt nok. Ja, tak for den Og her. tur. Vi ses, Sten. Bitch. Hvad hedder det? Oh, yeah. Bare skriv, når du kommer hjem. Skriv til os sammen eller andet, ikke? Vi holder en fest hjemme hos. Okay? Og nej, uden pis. Og skriv til os, hvornår du har lagt film ud. Og for det andet, for det tredje, eller hvad man skal sige, ikke? Vi skal have fundet en gave til din far. Ja, Okay? vi får se, hvis vi kan. Finde en gave, det bliver svært slag. Lige meget. Hvis vi ikke finder noget, så laver vi Vi tager den med der i byen. Vi tager med i byen. Vi tager med på Dalla, mand. Vi skal lige høre, hvordan var ferien? Ikke det shaham. Thumbs up. Hvis jeg havde flere, så havde jeg også gjort det, okay? Har du taget til Antalya igen? Ikke lige Antalya. Vi tager Der skete ikke så meget. Og så tager vi på Waterloo. Antalya igen? Med dig vil jeg meget gerne faktisk. Men jeg tænker, vi tager til Egypten næste gang. Nå, jeg er ikke sikker. Nå, men så tager vi til Kreta.
Rhodos. Vi Lesbos. Lesbos? Lesbos. Ja, jeg så den by. Ja, vi tager til Lesbos. Måske. Nej, vi tager afsted i næste uge, så tager vi afsted igen. Yay! Nej, jeg er i Barcelona. Lesbos. Ja, Barcelona. Lesbos. Lesbos. David, hvornår forventer du at filme klar? I morgen. December. Okay, slap af. Tror du ikke, jeg kan tage mig sammen til at arbejde på det her lort? Lesbos. Find ham på YouTube. Ja, I finder. Jeg sender en besked til en. Okay. You'll be killed. Jeg lægger den på face. Oh yeah. Så vi ses, David. Vi ses, David. Held og lykke. Hallo. Tak for de sidste 12 dage. Pas på dine ting. Jeg håber, du falder i søvn, når folk nakker dine ting. Okay? Pas på dine ting hernede. Også det der... Nej, fuck det lort. Han har også mistet den. Nå, hvad var det, du mistede? Jeg vil ikke sige farvel til det. Hvad var det, han mistede der? Og 4 S'eren. Hvad er det for? Jeg vil ikke sige farvel til det. Take the gun, man. Jeg vil ikke sige farvel til det, David. Tag det sammen. Okay. Det er dig, der dør. Det gør godt. Vi ses, David. Ja. Payback bagefter. Payback time. Film det, hvis du kan. Hvis du kan. Man skal filme det med mobilopløsningstjørnet. Nej, det er rigtigt. Så revenge nu, så jeg kan filme det. Tjetja Metja vil sige tak for i dag. Det var alt fra Tyrkiet og Tyskland. See you later. Peace. Peace out. Atta. Ich schon dreimal die Fahrt gefahren.他遇到过一次，差点输。
helt alene. Og så har jeg valgt at gå lidt rundt i Düsseldorfs gader, som I kan se her. Og det har været rigtig koldt. Det minder meget om København, rent faktisk. Bare lidt mere moderne klokken. Og ja, lad os kigge, hvad der er interessante ting i Düsseldorf. Det ser ud til, at der er noget derude på den gade, så let's look around. Forhåbentlig finder vi noget specielt i den her ret så store by, men ikke så speciel. Der er en tom byen, der vi er tilbage her i Düsseldorf centrum igen. Og jeg må sige, det virker rigtig skuffende der sted og trist. Mange gader fyldt med en masse ting, som godt ser spændende ud, men alt er dødt her. Fuldkommen dødt. Men det er også søndag i dag, så det kan have et faktum. Hvert muligt faktum, ja. Düsseldorf. Så kommer vi lidt åben gade nu. Jeg tror, jeg går lidt tilbage nu. Det her er lidt af, hvad alle gaderne ser ud her rundt i Düsseldorf, af hvad jeg ser indtil videre. Fedt med biler og sådan, men alt er lukket, fordi det er søndag, og alt er tomt. Så ja. Man må spørge en tysker til råds her, tror jeg. Jeg er opnået interessant her i nærheden, i hvert fald et tårn, som jeg har fundet. Den er rød, men I don't give a shit. Nej, jeg spurgte at køre os her. Godt tænke mig at se det tårn lidt nærmere, rent faktisk. Den er rød dog.
fandme rød længe. Nå, nu når jeg snakker. Der har vi en munk. Ser det ud til. Hvor? Der har vi noget muligvis interessant. Så starter filmen, når vi kommer derover. Finder vi ud af, hvad det er. Vi er tilbage i Düsseldorf endnu en gang, og her har vi så en kirkevest. High-tech for en kirke. Som er nok noget af det mest spændende indtil videre i den her ret så store by, som jeg ikke når at se fuldt selvfølgelig. Men klokken er stadig sådan 2,5 timer at kigge rundt i den her by, så ja, vi finder med jer sikkert. I Düsseldorfs hovedgader kan jeg sige, at der er et sportog. At det her virkelig meget minder om en fremtid København. Fremtidens København. Det her er lidt mere udviklet og moderne, ser det ud. Og biler. Men det er kun så meget København. Jeg går ikke den vej der. Så hvis det her ser kedeligt ud for nogen, der ser det her, så det er ikke råd til, at man tager til København. For det er bare min mening. Vi går lidt derovre. Kommer tilbage. Vi går her nu gennem en slags skovområde. Meget flot rent faktisk. Det klæder stedet faktisk, at der er alt det her grønne og fine træer halløj, så kan I komme ind i den park, hvis det nu er en park, men ja, det er sgu et fint sted, men gaden er stadig tom. På nuværende tidspunkt er jeg også alene. Stadigvæk i Düsseldorf, så udforskning. Vi kigger lidt mere. Ser ud til, at jeg ikke får filmet så meget mere af Düsseldorf, måske en smule, men så for i hvert fald. Ser ud til, at det begynder at blive mørkt. Jeg skal følge den her rute for at komme tilbage til S-toget, fordi det ser ud til, at jeg rent faktisk er gået et stop væk. Det er en del, at man skal gå. Jeg må følge den vej, men til gengæld har jeg fundet noget flot her. En ret så flot kirke og flot bygningsmaleri. Så ja, jeg tror jeg tager afsted til togstationen nu. Ikke den her, men den anden, som jeg kom fra. Filmer der, og det bliver nok det sidste af byen Düsseldorf, jeg viser. Så ja.
efter en lang aften og alt det lort af, fandt jeg to kejler. Ja. Og nu er vi klar til at tage hjem til DK. Hvor fandt vi det? Hvad? Hvor var det, vi fandt dig? Ved en girafs røvhul. Okay. Yeah. Hvad? Hej. Yeah. 24 timer. Yeah. De tur. Hvad? Klokken 7, der har vi været vågen i fucking... Okay, vågen Yeah. i 24 timer. Nej. En hel dag. Jeg har sovet. Anyways, fly om halv time. De her to kejler. Hej. Hej. Står stadig og venter på deres bagage. Står vi, den er lige kommet. Jeg har allerede fået min med det samme. Og vi er endelig i Danmark. Helt seriøst, jeg elsker Danmark. Så er vi alle tre enige om god tur. Ja. Og nu skal vi hjem i seng. Det er jeg sgu med på, det der. Vi holder en måde. Så kan jeg også sige foran kameraet. Tak for en hyggelig tur. Selv tak. Ja, lige måde. Håber vi gør vi det igen. Nej. Det var jo sjovt. Vi tager bare til Uganda næste gang. Det tager vi. Det er jo i Uganda. Vi tager til Uganda. Vi tager et andet sted. I Vita. Yeah. Vita, baby. Det var også næsten. Vores bagage skal komme, jeg kommer på i stedet. Det vil gå lidt til. Det er ingen måde at komme hjem på. Slutte rejsen på. Mirko, fortæl lidt, hvad der er sket. Det der skete, at vores bagage ikke er blevet sendt til København fra Du står. Ja. Så vi skal vente et par dage, så bliver det sendt hjem. Det er fint. Service. Det kunne ikke blive værre. Jeg synes, det er den bedste måde at afslutte det på. Det er sgu den bedste måde at afslutte det på. Det er helt okay. Det var alle de ting, jeg har købt, ikke? Souvenirer og ting. Jamen, det er det, jeg siger. Det er det skidt tøj, jeg tager med. Ja. Men nu tager vi i hvert fald hjem i vores seng. So, yeah. Copenhagen, here we are.